Lars Justesen, det blev en dramatisk kamp, må man sige. 4-4 bliver det til mod Esbjerg. Hvad er det for en følelse, man står med nu? Jamen, jeg tror, vi alle sammen står med en følelse af, at vi har tabt en fodboldkamp. Det vil jeg godt, vi ikke har gjort, men vi fører 3-0 og 4-1. Og igen, dybt ind i overtiden, går den marginalen mod os igen. Og jeg har bare så ondt af gutterne i omklædningsrummet, fordi at de går virkelig ind og leverer varen aggressiv og flot fodbold og nogle rigtig flotte mål, vi laver. Så det var sgu ærgerligt. Ja, 2-3 målsføringer. Hvordan kan det være, at vi ikke kan formå at holde de føringer? Ja, man kan sige, de har en rigtig god periode de sidste 20 minutter i første leg, hvor at det egentlig er på Esbjergs præmisser, at de begynder at blive lidt farlige. Der sidder vi faktisk derude og er glade for, at de kommer på 3-2 inden pausen. Så får vi det mål lige inden, eller lige i starten anden leg, efter 15 sekunder, hvad der er spillet. Og der kan vi allerede se, der gik gnisten af Esbjerg, og kampen døde. De får så scoret til 4-2 på noget tilfældigt et eller andet. Men stadigvæk så kan vi se, at Esbjerg-spillerne går og kigger ned i jorden, og vi har egentlig kampen, hvor vi gerne vil have den. Så ud af det blå, så vælger linjedommeren og stænge et rødt kort ud til Titti. Og det gør jo bare, at Esbjerg får mega tro på tingene. Og vi kan ikke komme ud, vi kan ikke komme op og true de andre. Vi bliver trukket ind i eget felt, og ja, så endte kampen, som den gjorde desværre. Du virker ikke helt tilfreds med den her udvisning? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Altså, Titi, han kommer med knubberen først, men han træder op oven på bolden, og så glider hans fod ned og rammer ham. Altså, at han kan se, det er et rødt kort, det er mange gåde, og jeg tror også kun, det er jo linjedommeren, der kunne se det. Det er forfærdeligt. Og igen får Esbjerg det held, de har. De fik et straffespark, der ikke var der. Nu har de fået et rødt kort mod os, der ikke var der. Men igen, det jeg allermest skuffet eller har ondt af, det er, at drengene de ikke får den sejr, som de har så inderligt fortjent for det hårde arbejde, de laver hver eneste dag på træningsbanen. Hvad kan vi tage med videre fra den her kamp? Ja, vi kan tage det med, at vi laver 4 sindssygt flotte mål. Vi får virkelig gjort ondt på Esbjerg. Og så indimellem står vi rigtig godt på banen. Der er en pissegod energi. Og så kan man sige, at vi bevarer status quo i bundkampen, og måske får nogle andre lidt længere inden for rækkevidde end 3 sejre. Så det er altså et point på forhånd, havde vi jo nok sagt god for, men efter den udvikling af kampen er det jo pisse ærgerligt. Tak til dig. Ja, selv tak.